del med her, det gør. Hvad skal der herude? Det er en badekar. Det er en træmands badekar. Det er hvad? Det er en lækker. Men boblerne, de er væk. Hvor skummet? Der er ikke noget, det er nu at spise. Vi prøver at lave skæg, men hvad laver du med vand? det er et regnvejr. Det er et regnvejr, og vi simulerer udendørs conditions. Lige præcis. Vi har et springvand i vores badekar. Det er altså ikke mange, der kan gøre det. Vi prøver at gøre det snart, så skal du gøre det godt. Ja, det må ikke se det hele godt. Det er ikke så galt. Og hvorfor sidder vi her en 20? Det ved jeg ikke. I Spang. Ja. Fedt mand, Spang. Det er nemt og lækkert, det her. Kåren dyb. Altså, der kan godt være 4 eller noget. Ja, sagtens. Du kan bare ligge på tværs. Du kan bare lige der. Du kan bare lige der. Eller du kan ligge over. Ja. Der var vi gerne nærmere. Du kan ligge på tværs. Ja, det er det der. Det der. Det kan bare lige trykke. Ja, det kan godt være. Ja, det er Jeg tror også, jeg skal finde mig selv. Jeg siger, det var flot. Så vi er glade for det overskud i dag. Ja, så havde vi fandme haft en lortedag. Ej, fuck de er lækre, dem der går der.
det sted, vi er lige nu? Det er et højt tårn. Det er et højt tårn. Jeg kan se dit ansigt. Som er, jeg tror, det er 130 meter højt. Næsten lige så højt som dig. Ja, næsten. Men det virker ikke som om, det her er sensationen. Vi er en større sensation her, end tårnet er. Det er rigtigt. Men heldigvis tog det ikke så lang tid at komme herop, så det er på ingen måde en skuffende oplevelse overhovedet. Hvor lang tid tog det at gå op? Hvor lang tid tog du? 2 timers kø, det var... Men det føles kun som et par minutter, når man er heroppe, fordi det er jo det hele værd. Ja, det er del med fedt. Det er del med en fed skyline. Ja, her går det. Det gør det. Har du noget at sige, Shu? Føler du dig som en attraktion heroppe? Ja, jeg føler mig faktisk som en rigtig stor attraktion. De vil også gerne tage billeder med os. Ja, jeg fik lige øjenkontakt med hende, så de vil gerne have billeder med mig. Ja. Men de må komme over og spørge. Det er bare det der, de må spørge selv. Men det er fordi, de trænger os op i et hjørne, og så kommer de hen og spørger. Ja, så vi kan jo ikke rigtig slippe væk herfra, kan man sige. Så. Der er 2 dates, og så er der 2 indfødte. Nå Joe, hvor er vi på vej hen? Vi er på vej til vores nye hotel, og vi har fundet en lækker bus. Lækker bus? Det ligger i Nordkorea. Vi er ved at blive indsmuglet. Vi er på vej, det er en secret mission. Vi sidder på ladet, dækning over, presenning over. Og det er fucking fedt. Det er fucking fedt.
Sigte en overraskelse. Hej med dig, kameramand. Velkommen til Cribs i Kuala Lumpur. Her er vores lejlighed. Det her det er vores køkken. Der laver vi mad. Man kan se, at det er nogle brugt meget. Her er vand, chips, beskidt tøj. Vores køleskab, der har vi alt det vigtigste. Red Bulls til at holde os i gang. Øl til at holde os i live. Vodka til at holde os glade. Det er super lækkert. Hvis du lige filmer derhen, så kan se, det er der magien sker. Kun nogle gange. Der er ikke sket noget magi endnu. Det der vi spiser her, den mad vi spiser. TV. Så det kommer her, vi venter med det bedste til sidst. Det er her vi sover. Det er her magien mellem mig og Lolle sker. Lolle sover der, han har en lille ske. Går lige ind til Sjur også. Oliver han bader derinde. Hey Jo, vi laver lige cribs. Åh! Sjur han skifter tøj. Det er vores badeværelse. Det er badeværelse. Vi lavede lige cribs. Nå, vi laver stadig cribs. Det var bare en mindre lille hiccup. Og her har vi selvfølgelig den flotte udsigt til Kuala Lumpur Skyline. Det der tårn der, det er flot tårn, og som man kan se, så bor vi på 47. etage. Der er vejen ned. Så skal man ikke hoppe ned. Midt i byen. Vi har det sgu lækkert. Det er fandme et fedt sted. Så er vi nachos. Chips. De andre gider ikke spise noget. Der filmer jeg. Hvor er vi henne? Vi er i Petronas Twin Towers. I Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Og vi er ikke nær så højt op, som vi faktisk selv bor. Nej, det er faktisk super skuffende. Ja. Vi bor på 46'erne, og vi er kun på 41'erne her. Der er nærmest ikke engang langt ned. Altså, nej. Det er jo altså, bare det her, det der bare må bringe fra en vippe. Ja, det er super cute. Det er ligesom Sigbjørns Så står sgu på den der bro mellem de to tårne. Det er rigtig lækkert. Vi har ikke fået Sjur med, fordi vi har ikke fået Sjur med. Han var for langsom. Han skulle skide. Så. Og vi måtte ikke vente. Han er nok dernede. Han står nok dernede. Skal vi gå ned og filme ham? For en lille anvisning. Broen her, den bruges som stabilisator mellem to bygninger. Det er rigtigt. Det var det eneste, jeg kunne forstå var Skype. Ja, jeg forstod det meget. Vi er på Public Place-broen her, lige over os. Der er en bro mere. Det der staff kigger. Men vi kan lige få turen igen. Har vi Sjur med? Vi har Sjur med. Han har fået et blåt bånd. Vi har det røde. Der er han. Ja. Det har han set. Nu kan det være svært at stå op for det. Men Lasses kikkert. Min kikkert kan man godt. Det er et svømmestadion. Hvor er det? Toilettet er nede i en kirkegård. Det er del med den anden Twin Tower der. Det er hvor er der en kirkegård, tror jeg? Der er noget, der vedpræger, men jeg tror ikke, det er en kirkegård. Og der er dårligt sammensat. Så man kan jo se meget tidligere ting derovre. Jeg skal ikke om længe kirkegård foran. Kan du se noget med de der? Eller skal den have penge? Nej, man kan godt se. En bro? Man kan se, hvor Så man kan se noget igennem. jeg kigger ind i det der hotel, for eksempel. Jeg er overrasket over, at bilerne er så tydelige at se.